You don't have your jacket here. No, you don't. You don't have your jacket. Okay, what do you need? How does it look like? No, but you have a number. No, this is a payment. You have a number. No, number is small red color. I have black jacket as well. Everyone has black jacket. Sorry. I was over my jacket. Can I just take her in and get her ticket? Please. Hvordan kan man ikke få sin jakke for i stedet? Det er tyveri jo. Hvordan kan man ikke få sin fucking jakke? Jeg forstår det ikke, det der. Det er lige meget. Det er hendes jakke jo. Så må de gå ind efter den jo. Giv. Det er hendes jakke jo. Det er tyveri jo. Nej, fuck det, jeg bliver her. Det der trommer, du ved, det er du ved, okay, måske hun er fucking sol eller whatever, du ved ikke. Men man skal da have sin jakke. Vi får ikke forestille det også, vi har været heldige, vi har været derinde, du ved, ikke. Så vil de være, du ved, de stive eller et eller andet, så kan vi ikke få vores jakke. Altså, hvad er det for noget? Du kan ikke sige, du kan ikke få din jakke, så må du da gå ind efter den selv, jo. Du er for sygt, det der. Du er for sygt, det der. Og det er færdigt, så vi snakker med en, så siger jeg til en, prøv at vente, jeg har det på video. Det skal jeg altså ikke. Jeg fryser af helvede til, jeg har lyst til at tage hjem, Daniel. Jeg fryser af helvede til at være hjem. Jeg vil hjem. I don't want to see that again. Hygger I jer i aften, eller? Har det været en god aften? Det blev faktisk mere spændende. Nå at finde. Jeg havde det bare at jeg ved ikke, hvad der skete derinde. Jeg forstår ikke, hvordan man ikke kan få sin jakke. Det er måske bare... Jeg er ligeglad. Det kan godt være, hun Hendes pointe er rigtigt, men... Hun er helt væk, sikkert. Man har ret til at få sin jakke. Det er rigtigt, men... Jeg kender de to drenge over i døren. Jeg kender de to drenge over i døren. Jeg er sikker på...